Portugal vinder 2-0 over Tjekkiet. Ikke lige så sprudlende som mod Schweiz den anden dag, men de gode Portugal, det må man sige, de er for gode. Mod de lidt mindre hold, de lidt blødere hold, ikke? Schweiz, Schweiz og Tjekkiet er jo ikke dårlige hold. Jo, Schweiz slog Frankrig ud til EM for eksempel, og Tjekkiet slog Holland ud. Men det er stadig ikke de helt, det er ikke Tyskland, det er ikke England, det er ikke Frankrig, det er ikke Brasilien, det er ikke Argentina, det er ikke de helt store, vel? Så de gør det godt Portugal. De har altså så mange store navne for Portugal, så de er jo også en outsider til at vinde VM, og det er noget med, at hvis Argentina vinder deres gruppe, og Portugal vinder deres gruppe, så kan de først mødes i finalen. Det synes jeg, jeg har læst noget om. Så hvis Danmark ikke skal vinde, hvis Danmark ikke skal vinde VM, hvilket vi selvfølgelig håber på først, det er selvfølgelig klart, så ville en finale mellem Portugal og Argentina være så fantastisk. Altså, Ronaldo mod Messi i finalen, en af dem vinder i hvert fald VM. Det vil være, det kan man godt unde begge spillere, ikke? Og hvis de kommer i finalen mod hinanden, jamen så er det bare bonus, og så hvem der end vinder, det er bare lækkert, ikke? Så kan man sige, at man kan ikke engang sige, at jamen, så er den ene bedre end den anden. Det er en smagssag, hvem der er bedst, okay? Lad os bare nyde dem begge to. Og Portugal i dag. Vi håbede jo på det helt store. Jeg håber som altid på Ronaldo-lækkerhed, men de var klart bedst. Tjekkiet var, altså, de har tre skud i sidenettet. Jeg ved ikke, hvorfor, altså, jeg ved ikke, hvordan de kan ramme målet. Det er helt mærkeligt, at de har tre skud i sidenettet. Og så en halv chance. Ja, det var ikke en halv chance. Det var en udmærket chance, hvor det godt kunne prikke ind. Jeg prediktede jo 2-1 til Portugal i dag. Og forsvigt tæt på, hvis Tjekkiet havde scoret en enkelt base. De var ikke lige så sprudende i Portugal, som de var mod Schweiz, men det var heller ikke dårligt. Skal vi se, om der er nogen af jer, der har ramt prediction i dag. 2-0 til Portugal. Korrekt. Autotune han rammer. Jeg synes, han rammer altid. Og så Lukas skriver her for 2 timer siden. Det tæller ikke rigtigt, vel? Man skal huske at skrive lidt tidligt, ikke? Man skal ikke skrive under kampen, vel? Så i hvert fald en, der rammer 6-3 til Portugal, okay? Lad os lige få en enkelt mere zoom på den der, så vi kan se det ordentligt. 1-0 til Tjekkiet, 2-0 til Tjekkiet, okay? Flunk rammer den også, ikke dårligt. Og Chris redigerer den, det tæller selvfølgelig ikke, når man redigerer. 2-2. Og okay, der er et par stykker, der rammer det. Og Breinholt rammer den også. Godt ramt, gutter. Det er flot. Ikke altid klapsalve til dem, som rammer den. Ikke? Husk, vi laver prediction før alle de kampe, vi ser. Så der kan man bare lige gå ind og lige give det med på resultatet, hvis man har lyst til det. Ikke? Og lad os se på det. Lad os se, hvordan de starter stille op Portugal. Ikke? Cancelo, her er Monster, siger, det ved vi. Pepe, han bliver aldrig gammel. Pedata, ja, jeg tror egentlig, han var midtbanespiller i PSG. Ikke den spiller. Er det PSG, den spiller? Jeg synes, at de FIFA har i hvert fald midtbanekort, hvis jeg husker rigtigt. Og så Guedes der fra Dortmund, Neves fra Wolverhampton, og Guedes fra Valencia, Silva, vi ved, han er monster i City, og så Carvalho, vores spiller, han er Betis, tror jeg, det er, det kan godt være, det er anderledes, og så Xhota, Liverpool og Ronaldo, ham kender vi, ikke? Så det er monsteragtigt, de har også gruppen, de er skadet, Renato Sanchez er ikke med, jeg ved ikke, om han er skadet. Jeg tror, at man ser på, at Dias er skadet, ikke? Og så ser de bare Moutinho, Bruno ind, Leao fra Milan osv. Det er et vanvittigt hold, de har, må vi sige. Det er et vanvittigt hold, de har i Portugal, og de kan også godt vinde VM. Nu har vi lige set, altså Portugals problem, det er, at de er rimelig ustabile, og når de så møder de store hold, så plejer de tit at være lidt dårligere. Ikke? De plejer at være lidt dårligere eller lige gode. Med de store hold. Synes, det er deres problem, at de taber for mange af de der kampe, som man skal vinde, hvis man skal gå hele vejen. Men klart, en af outsiderne, ikke en af favoritterne, vil jeg stadig sige. Det vil jeg ikke sige, men en af outsiderne, lige ude for favoritterne. Ikke? Der kommer til at være et par favoritter, og så kommer Portugal nok til at være lige ned under det. Ikke? Men hvis Portugal vinder VM, så vil jeg klappe hænderne, og så vil jeg gå fuldstændig amok. Hvis Danmark er røget ud. Det er klart, hvis Danmark ryger ud, så hvis Danmark er med, så kan Portugal rende mig noget så grusomt, ikke? Skal vi se målene her. Cancelo.
højre bakken scorer for anden kamp i træk. Han scorer også mod Schweiz, hvis jeg husker rigtigt. Og han banker den bare. Altså, jeg elsker jo, når Bax de scorer jo. Det er noget af det, det jeg elsker allermest. I FIFA, der er det, jeg elsker allermest, det er at score med Roberto Carlos. Det er fremragende. Og Casillas der smadrer den bare over. Et typisk højre bakkemål, når de scorer. Det ved, de kommer frem, og så over i det lange hjørne. Den gik ind. Ikke dårligt. Fremragende assist af Silva. Det ved vi jo, han kan. Det laver han jo på daglig basis jo i City. Han laver en 3-4 assist per kamp i City, og du ved, hvordan det er. Og så kører det bare, ikke? Og så Silva igen. Hvordan fanden var det, hvordan fanden var det her mål egentlig? Det har jeg virkelig glemt, hvordan det her mål var. Silva med afvægning igen. Greatest. Åh ja, det var nogenlunde det samme. Og så rammer han den lidt skævt. Så han rammer lidt skævt. Og så går den ind. Han rammer den sådan lidt mærkeligt herinde. Sådan her. Og så går den ind. Og anden halvleg blev lidt mere kedelig. Der var et par muligheder. Ronaldo, det sjove Ronaldo, ikke? Ronaldo han er altid desperat for at score. Ronaldo, ikke? Det, så det, nogle gange med Ronaldo, så bliver det lidt patetisk, når han prøver at score, ikke? Det bliver sådan... Han er jo ikke tilfreds, når han ikke scorer. Det er jo også derfor, han er så god, fordi han virkelig bare, han vil det så meget, ikke? Når Ronaldo ikke scorer, så træffer han tit nogle beslutninger, hvor man kan se, at hvor han er giga-ego, ikke? Han bliver tit desperat for at sparke, for at score, ikke? Men ja, det er sådan, han er, og det kan ikke lave om på, vel? Det kan man ikke. Altså, du kan jo ikke sige til Ronaldo, at sige, lad være med at sparke på de her muligheder, osv. Det har han svært ved, ikke? Så selv når de vinder, du ved, 2-0, så er han ikke rigtig glad. Du ved, hvad? Han skal score nogle baser, før at han virkelig støder. Så, og lad os se på stillingen. Og så skal vi skal lige kigge på den anden kamp i gruppen. Det skal vi lige kigge på. Hov. Jeg ved ikke lige, hvad han laver her. Sådan der. Spanien vinder 1-0 over Schweiz. Hvor meget har de bolden? Ja, 64. Så det har været en chancefattig kamp, og det er også derfor, vi vælger til Portugal, fordi det er større chance for, at det bliver en god kamp. Lad os lige se, hvordan Spanien stiller op her. Det er det samme for Ferran Torres, Morata, Sarabia igen, Gavi, Busquets, og så Llorente for Atletico, Alba, Pau Torres og Diego Llorente, han kender ikke. Og Spilicueta fra Chelsea, og så Unai Simón, som er den nye første målmand. De Gea, han er ikke engang på bænken nu. Det er den stil, han kører. Fati kommer ikke ind. Asensio kommer ind. Har ikke spillet meget rea. Jo, Koke kommer ind fra ASK. Soler spiller i Valencia. Og så Dani Olmo spiller i Leipzig. Ikke? Det er jo et fint hold, de har i Spanien. Jo, men som jeg siger, de mangler lige lidt storhed blandt de forreste, for at den skal være der. Det er nogle fine øjne. Så der er Abia Morata, Ferran Torres. Men det er jo ikke... Det kan kræmme, det der kræmme mig foran. Det er det jo ikke, vel? Så det er også hold, der kan... De kan godt vinde VM med Spanien. Men jeg forventer ikke, at de kommer længere til en... Jeg forventer ikke, at de kommer længere end kvartfinalen. Men de kan slå alle holdene, så er Spanien. Det kan de. Og nu kommer Pedri også ind, så bliver det også bedre, ikke? Ja. De kan godt komme langt med Spanien, men de mangler lige den sidste lækkerhed. Og så lad os se på stillingen i gruppen. Portugal op på 7 point. Spanien 5. Tjekkiet 4. Og Schweiz... Det ser mindre godt ud. Det er også en gammel gruppe. Det er heller ikke sjovt. Portugal og Spanien, det er to ubehagelige hold, ikke? Så nu må vi se. Jeg kan bedst lide Portugal gå videre. Jeg synes, de spiller federe end Spanien. Spanien varmer bolden lidt mere, ikke? Nå. En fin kamp i dag. Det var ikke dårligt overhovedet, men der manglede lige at Tjekkiet kunne noget, og så manglede lige Ronaldo-kasse, før vi rigtig støder. Og så i morgen. I morgen. Danmark mod Kroatien. Og der connecter vi selvfølgelig i en prediction, som altid. Og jeg ved, at I har mere lyst til at predicte noget Danmark. Det er klart, så stiger pulsen lidt. I morgen laver vi en prediction på Danmark, så det skal vi være klar til. Og det er jo kæmpe stort i morgen, jo. Det er det jo. Shit, hvor Danmark står for at vælge mod Kroatien. Hold op. Det var helt vanvittigt. Mellem mod Kroatien vil jeg jo ikke sige, at Danmark vinder, men vi rider på bølgen. Vi vinder over Frankrig. Vi vinder over Østrig i en kamp, hvor det var svært. Og vi er favoritter i morgen mod Kroatien. Så må vi se startstillingen i morgen. Det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. Andreas Skov Olsen, det håber vi starter inden. Yusuf Poulsen og Bradford, de var jo en katastrofe, så dem går vi ud fra, at de ikke spiller igen.
Og vi må også gå ud fra, at Brathwaite ikke kommer til VM. Josef Poulsen kommer 100% til VM. Det ved jeg. Og så er AC kommet tilbage. Han er lige blevet farmand. Så han lige kommer tilbage i AC. Han har ikke spillet så meget i Chelsea her for nylig. Og han venter på at blive offentliggjort i Barca. Men de kan ikke registrere ham og Kessie nu, før de får nogle penge ind. Ja, det er hårde tider i Barca. Og de har en psykopatisk gæld i Barca. Så de kan ikke registrere AC. De kan ikke registrere Kessie osv. Det er virkelig hårde tider. Men den her startstilling, hvis den er rigtig. Cornelius starter inden. Jeg ved ikke lige, om jeg tror på den. Det kunne da være. Ja, det ville da være noget andet noget, hvis jeg starter med Cornelius inden. Vi har jo et problem på den. Vi har et problem på angreberposten. Vi har jo ikke en, som er selvskrevet. Dolberg er ikke selvskrevet, vel? Josef Poulsen er ikke selvskrevet. Jonas Vind, er han skadet i Jonas Vind? Det kan godt være. Cornelius er jo heller ikke selvskrevet. Vi har ikke, du ved. Vi har ikke en, hvor man siger, okay, han starter 100% på angreberposten. Så det er jo egentlig vores måske svageste position, angreberposten. Vi mangler en, du ved, som siger, ham her, han starter 100%. Og han scorer målen for os. Det har vi jo ikke på angreposten. Så det er vores største problem, vil jeg sige. Prøv at tænke, hvis vi havde en på, ja, ligesom Norge, lad os sige, vi lige kunne tage Holland over, der var sej. Så sidder vi allerede og siger, jamen, så vinder VM. Altså, det kunne vi godt gøre, ikke? Vi snakker mere om Danmark-kamp i morgen. Det bliver vanvittigt, og med en sejr, så er førstepladsen ved at være der. Du ved, ikke? Det er den. Det er førstepladsen, kan vi være der, hvis vi vinder over Kroatien i morgen. Ikke? Vi laver prediction på Kroatien, Danmark-Kroatien i morgen. Det bliver vanvittigt spændende. Det kan jeg slet ikke vende med. Det bliver fremragende. Ikke? Og så har vi jo, jamen, i morgen, der har vi kampen mod Kroatien. Og så har vi tre dage senere, Danmark-Østrig i parken igen. Og hvis vi vinder begge kampe, så tror jeg førstepladsen er stensikker. Og så om tre dage finder vi også ud af, hvem der vinder af Australien og Peru, som går direkte ind i Danmarks gruppe, hvor vi jo i VM, hvor vi har Frankrig og Tunesien, og så vinderen af Australien og Peru, og det bliver også spændende at se, hvad vi får, og lige om hvem vi får, så skal vi gå videre fra gruppen. Så godt som vi spiller lige nu med sidste år i mente, og så godt som vi spiller lige nu, så skal vi videre fra den VM, så vi skal videre fra gruppen. Altså, det bliver en kæmpe katastrofe, hvis vi ikke kommer i ordentligt. Det skal vi virkelig. Men der er lang tid til VM, men fremragende Nations League her, der giver os en idé om, hvor vi står som landshold, og det er rigtig, rigtig spændende. I morgen, Danmark-Kroatien, jeg går ud fra, det er en parken, som er sindssyg, som er proppet, altså fuldstændig udsolgt, og så er en fælleparken med en masse mennesker også, ikke? Det er jo, altså, du ved hvordan det er, når det går godt for landsholdet, så kommer de også. Og det er klart, når det går dårligt for landsholdet osv., jamen så er parken også kun halv fuld, du ved. Ikke? Sådan er det jo. Hvis man ikke leverer, så falder interessen også. Men når det så går godt, så kommer folk også, du ved. Også dem, der normalt ikke interesserer sig for fodbold, så interesserer de sig lige pludselig for fodbold igen. Ikke? I morgen, Danmark, Kroatien, det bliver fuldstændig vanvittigt. Jeg kan slet ikke vente med at lave video i morgen. Det kan blive en kæmpe dag jo. Det kan blive 3 kampe, 9 point i den her rigtig svær gruppe, vi er i. Ikke? Vi ses i morgen, baby. Det bliver vanvittigt. Hej.